Hassan, hvad laver du? Jeg kigger bare på det her klæde. Det blev beskidt. Spurgte du mig et spørgsmål om vores tøj i Jannah? Ja, jeg vil spørge om, hvad for noget tøj vi skal have på, og om det vil blive beskidt. Det er et godt spørgsmål. Kom, lad os snakke om Jannah, vores evige hjem. Episode 3. Hvad skal vi have på i Jannah? Vi har jo sagt, at vi bliver fuldstændig renset, fordi vi har drukket det specielle vand ved det store træ. Så vi bliver aldrig beskidte, fordi i Jannah er der kun renhed. Hvad? Vores tøj bliver aldrig beskidt? Skal vi så aldrig skifte tøj? Jo, vi skal stadig skifte det, men det er fordi, at Allah subhanahu wa ta'ala gerne vil have, at vi hele tiden har nyt og smukt tøj på. Og derfor giver han os hele tiden nyt tøj. Men hvor får vi vores tøj fra? Det kommer til at hænge ved nogle træer foran vores store huse og paladser i Jannah. Og det kommer til at være lavet af silke og perler. Og udover tøj, så kommer vi også til at have nogle smykker. Og de smykker, de kommer til at være lavet af guld og krystaller. Men hvor får vi så dem fra? Lige nu er der en engel i Jannah, som laver smykker til alle dem, som skal bo i Jannah. Og de smykker kommer til at være smukkere end alle de smykker, som er i den her verden. Wow, subhanallah. Så må smykkerne godt nok være smukke. Hassan, ved du, at vi i Jannah kommer til at have meget specielle og smukke kroner på? Hvad? Ej, hvor sejt. Men kommer alle til at have de samme kroner? Nej, alle kommer ikke til at have de samme kroner. Der er nogen, der er mere specielle. Den, som er bedst og mest speciel, er til den, som kan hele Koranen udenad, og den persons forældre. Og de kommer også til at have meget smukt tøj på. Og den, som er blevet martyr, kommer også til at have en meget speciel krone. Abi, skal vi børste vores hår i Jannah? Vores hår kommer aldrig til at være pjusket, men der kommer til at være nogle kamme lavet af guld. Men det er ikke fordi vores hår er rodet, det er for at tilføje ekstra smukhed. Men er det ikke det samme med parfume, fordi du har sagt før, at vi kommer til at dufte af musk? Ja, præcis. Vi kommer til at dufte naturligt af musk, men der kommer også til at være parfume, for at vi dufter endnu bedre. Men Abi, hvad for noget tøj skal vi have på i Jannah? Det kommer til at være det samme som tidligere. Jo bedre muslimer vi har været i den her verden, jo bedre tøj kommer vi til at have på i Jannah. Okay, må Allah subhanahu wa ta'ala give os det bedste tøj i Jannah. Amin. Men kom, lad os gå over og spise noget mad. Næste gang kan jeg fortælle dig, hvad for noget mad vi får i Jannah. Følg med for næste episode.